Rasmus, en rigtig dejlig sejr over mesterne og et clean sheet. Hvor vigtigt var det? Meget vigtigt, og især med de to kampe, vi lige har spillet og taget i betragtning, så var det rart at få de tre point på målkontoen. Og ikke mindst holde det clean sheet efter 6 mål i de sidste 2 kampe. Og så har vi en meget vigtig udkamp mod FC Midtjylland. Hvordan ser du muligheden her? Ja, vi skal tanke selvtillid efter den kamp i dag, og så skal vi se, om vi ikke også kan prøve at se, om vi kan skåre nogle point til os på udebane. Det har vi haft lidt problemer med, men der er mange ting at tage med fra den kamp her. Det er lidt samme type modstander, vi skal over spille mod på søndag. Og så havde træneren fødselsdag. Bedre gave kan man vel ikke give ham? Nej, det synes jeg, han fortjente. Jeg synes, at den taktik, der blev lagt for dagen, den synes jeg, den fungerede fuldt ud. Meget disciplineret indsats i dag. Tillykke med sejren. Tak.